24 timers stream. Kan jeg klare det? Jeg har prøvet, hvor mange gange har jeg prøvet før? 4-5 gange tror jeg, jeg har prøvet at klare en 24 timers stream. Det er ikke lykkedes endnu. Kan jeg klare det, gutter? Det er det, som vi skal finde ud af endnu. Nu handler det om at klare 24 timers stream. Det skal jeg fandme klare denne gang, og jeg har brug for hjælp. Fat det. Timer på her. Timeren virker. Kan du se, timeren virker der? Bup! Den virker, gutter. Jamen, den kan jeg bare fyre op. Den virker automatisk. Jeg skal bare trykke på den. Sådan der. Den kommer på lige om lidt. Når vi starter streamen lige om lidt. Gutter, 24 timer. Kan jeg klare det, møg? Jeg bliver nødt til at klare det. Jeg har allerede hovedpine før streamen starter, så det er perfekt. Jeg har sagt det mange gange, at jeg skal klare en 24 timer stream. Altid sådan, at man siger, jamen, så det kan du jo ikke. Prøv nu at høre her. Jeg kan, hvad jeg vil, okay? Der er ikke nogen, der skal sige til mig, hvad jeg kan gøre. Ved du, hvem jeg er, bro, mand? Gutter, vi connecter en 24 timer stream, for der skal ske lidt. Okay? Asmund Gård, han lige lavede en video med andre store WoW-personligheder, snakker om, Burnham Sick kommer ud tidligere, det er det, jeg hele tiden har sagt. Så Burnham Sick kommer nok snart ud, gutter. Nu kommer Shadowlands lige, og så kommer Burnham Sick. WoW har en stor fremtid i møde, derfor vi spiller det. Det kan godt være, at der ikke så mange gider at se på stream, men ved du hvad, det betyder ikke noget som helst. Dem, som er der, det er dem, som er fucking lækre. Kan jeg klare 24 timer stream? Hvad tror du? Tror du, jeg kan det? Jeg ved ikke, fuck, jeg har meget ost herinde. Jeg skal gå den pøl og alt muligt. Jeg ved ikke, om jeg kan klare på det, men ved du hvad? Nu giver vi lige et forsøg. Det er det lørdag aften senere. En 24 timer stream lørdag aften. Sammen med Drakken siger, bliver det meget bedre end det? Nej, det tror jeg fanden ikke, det gør, bror mand. Nu er vi der fucking. Kan du fatte det? Mm. Ja. Men nu skal vi klare 4 timer stream, og vi skal max level på den her warlock her. Og så skal jeg PvP, lige så høj rang, jeg overhovedet kan. Og min backup plan er, hvis jeg ikke kan blive giga level på den her. Så min backup plan er, at jeg bare laver, at hvis jeg ikke kan blive giga rank. Hvis jeg på et tidspunkt ikke kan rank højere op på den her, jamen så laver jeg en Shadow Priest. Men ellers, så er Warlock lige noget for mig. Jeg er Warlock i hjertet. Det er åbenbart den, jeg er. Hold kæft, hvor jeg skal Warlock. Fuck, hvor er det fedt. Jeg er det sgu bare. Fuck, hvor jeg skal Warlock, bro. Det er... Wow. Det er bare... skræddersyet til mig. Jeg er ikke den bedste Warlock i, verden. Men fuck, det er lækkert, ja. Vi skal finde sådan en repair mist, der er der herovre. Mm. 24 timer stream. Vi tænder den lige om lidt. Og nu skal vi klare den, gutter. Det er meget vigtigt, at vi klarer det i dag. Så jeg har brug for lækkerhed i chatten. Positivitet, lækkerhed. Hov, jeg skal lige køre tilbage den der. Men WoW-personen er faktisk rimelig høj. Det er faktisk... at leve lige vanilla. Fuck, det er fedt, gutter. Det kunne jeg gøre for altid, seriøst. Fuck, det er fedt. Jeg skulle lave sådan en challenge en dag, hvor jeg leveler alle characters til max level. Også dem, jeg ikke kan lide. Burde jeg gøre. Tæt på 100 guld her. Skal spare op til Epic Mountain, jo. Nå, vi skal videre på Swarm of Swarovs, tror jeg. Jeg tror ikke, der er mere her. Er det det? Jeg tror ikke, der er mere her. Men se, hvor skal vi hen? Nå ja, vi skal Strangleform. Jeg skal lave de her to quests her. De her to quests, de kan jeg ikke lave, de er forfærdelige. Så den kan vi gå fjerne. Har jeg den overhovedet her? Bup. Jeg kan ikke klare den, at de er alt for høj level. Så de to skal jeg klare, så skal jeg til Feralast, og så skal jeg til Tanaris. Fuck, det er lækkert. Det er faktisk fucking lækkert at være på level. Og vi skal selvfølgelig suge for rak i dag. Skal vi selvfølgelig. Skal jeg selvfølgelig suge for rak på gangen, det er helt sikkert. Hvis vi kan, kan finde det. Men sådan ser det ud, gutter, fremtiden på stream World of Warcraft. Godt, at vi får færre viewers. Men jeg hygger mig virkelig meget. Det må jeg indrømme, gutter. Jeg hygger mig virkelig meget i World of Warcraft. Okay. Så får det hygget der. Jeg tror ikke, der er flere kunne hjælpe til Swarm of Swarovs. Men så flyver vi bare ned til Strangle. Direkte. Så connecter vi der. Hvad har vi her? Det er ham der babyen. Den her zone hernede, The Blasted Lands, den eneste zone spiller jeg ikke fatter. Jeg er simpelthen så mærkelig.
Ja, så mærker jeg. Mm. Okay, måske er der noget. Måske er der en kryds til det mellem. Må se. Kan jeg faktisk lige gymme? Kan jeg det? Må vi se, om jeg kan det. Gå ud fra, at jeg godt kan. Det er ikke så svært, jo. Det man gør, man spiller bare, spiller bare på computer, jo. Altså, spiller bare, er det svært? Nej, det tror jeg ikke, det er. Nu hvor EM og Tour de France bliver snart aflyst, og OL, og der er ikke noget fodbold i TV, sommeren er lort, så må vi, må vi skrue op for streamingheden, så må jeg stoppe med at gå i seng, og så videre, så videre. Drømmen faktisk være, jeg lader 24 timer, og så streamer jeg sov bagefter. Streamer min recover-søvn bagefter. Det kunne altså være drømmen. Det kunne da altså være, man. Men lad os lige se, hvad der sker, ikke? Nu skal vi lige klare det først. Jeg skal virkelig skide. Jeg skal slå en kæmpe skide nu, men jeg gør det ikke lige nu. For hvis jeg gør det, så skal jeg lufte ud. For det er simpelthen, jeg er simpelthen, altså. Jeg kender det, når man er råden på den helt store gynge. Det kender jeg i hvert fald godt. Den er helt gal. Swarm taker. Fuck, swarm talker. Den er, fuck. Den bliver 50, den der, herinde. Den bliver 50, den der swarm her. Den der bliver swarm talker. Den bliver 50, den her. Men jeg kan godt klare den. Det bliver ikke noget problem. Jeg kan godt klare den. Fuck, jeg har ikke nogen socials. Shit. Nå, det må lige klare. Den går klare den første der. Det er jeg sikker på. Tror jeg i hvert fald godt, jeg kan. Jeg har 5 levels højere. Jeg har pots, så de er der godt. Så må ikke jeg kan det. Jeg skal snart level alkemi herover. Det må lige få gået snart. Min World of Warcraft-hypen er til stede. Som aldrig før nærmest. Det er altså ret hyggeligt. Også med at rende rundt og level og gain noget alliance. Sted og roligt. Træk håndbremsen, ikke? Det er faktisk ret, det er ret lækkert. Nå. Det siger Christian, at 45 er 55. Ja, det er den vist ikke. Ja, vi skal lige sammen, ikke? Jeg lægger rundt til over det, hvad? Nu går han ikke klar, der. Nu går han ikke klar, der Christian. Og så er vi ved at være klar til 4 timer stream, lige om lidt. 4 timer stream, connector. Lige om lidt, min bror. Min brormand. Jeg elsker folk, der er brormand. Det hedder fucking fedt. Forfærdelig brormand. Det lyder sygt fedt, bror mand. Det er min bror mand. Hvor fanden, bror mand. Så der får vi lige en sovestående op, hvis nu. Altså, livet skulle connecte. Sådan der. Stimulate. Posten. Fra at se. Kigger lidt. Gutter. Livet handler om at connecte en 24 timer stream. Hver dag. Altså, hvis jeg bestemte, så har streamen gjort hele tiden, Det vil sige hver dag, ja, 4 timer. Hvis man kunne streame i badet og alt muligt, så havde jeg gjort det. Men det kan man ikke. Det er altså meget godt. Man kan ikke få det hele. Man kan ikke få 5 milliarder ind på sin konto. 5 milliarder, så kunne det være FIFA. FIFA hver dag. Men, væk med FIFA, ind med WoW. Ind med hyggen, ud med osten, ind med lækkerheden. Vi connecter, bror mand. Det er lørdag aften. Vi connecter en 24 timers ostestream. Og det tænker jeg, at det kan da godt klare. Det bliver nemt. Det bliver ikke noget problem, jo. Jeg er topform, jo. Hvad tror du derude? Tror du, at Draxi 69, han klarer sin første 24 timers stream? Hvis du tror det, så skriver du det lige ned under. Hvis du ikke tror det, så skriver du det også ned under. Kan jeg klare min første 24 timer stream? Jeg har jo fejlet på den. Jeg fejlede mange gange. Så bror mig. Kan jeg klare 24 timer stream? Ja eller nej. Skriv hvad du mener, bror mig. Skriv hvad du tror.
Og nu går jeg i gang med fysikindustrien. Fatte, bror, man. Det bliver fucking nemt. Ved du, hvem jeg er, man? Jeg er fucking nemt. Helt gerne, jeg er fucking nemt. Lørdag aften, fuld af det. Jeg er nok, men så fik han rutinen. Fatte, bror, man.